Det her, det er den tredje film i rækken af 7, hvor jeg sætter fokus på motivation på formel. Jeg arbejder til dagligt med motivation ude i virksomheder og organisationer og for sportsfolk, og kigger på, hvad det er, der gør, at nogen er i stand til at have en meget, meget høj grad af motivation i det daglige, og omvendt, hvorfor der er nogen, der falder lidt på graden af motivation. I denne her film sætter jeg fokus på ordet involvering. Det, der er interessant med involvering set i forhold til motivation, det er, at vi rent faktisk kan se og ved, at når man bliver involveret på det rette tidspunkt og på det rette niveau, så opstår der en følelse af at være værdsat. Der opstår en følelse af, at man faktisk tager lidt større ansvar, lidt mere ejerskab, og får også en fornemmelse af, at der bliver givet en tillid til opgaven. Og det har rigtig meget at gøre med og spiller meget ind i følelsen af at blive motiveret. Omvendt, så kender vi også alle sammen godt det ikke at blive inviteret med til bordet, så at sige. Helt fra vi er små børn, der ved vi godt, at når vi pludselig ikke får lov til at lege med, eller bliver involveret i en leg, eller får lov til at deltage i et eller andet, vi godt kunne tænke os, så føler vi os faktisk isoleret eller mindre værdsat. Og det er nøjagtigt den samme følelse, som opstår, når vi er voksne. Derfor har involvering stor, stor indvirkning på graden af motivation. Det næste, vi skal tale om, og det næste film, vi skal tale om, den handler om fremdrift. Næste gang skal vi kigge på, hvad det er, der gør, at når vi flytter os, så bliver vi også mere motiveret. Jeg glæder mig enormt meget til at se dig igen.